Vores kakkelovnsrør har jo ikke kørt godt i mange år. Vi var med på Bornholm og også på fællesturen. Det gik ikke ret godt, men vi kom igennem. I Ringe, der måtte vi opgive at køre, og nu skal problemet jo løses inden jubilæumsarrangementet her til sommer. Da vi har været alt andet igennem 10-15 gange på motoren, så tror jeg, vi kigger lidt på magneten her for at se, om den virker, som den skal under alle forhold. Og til det formål, der har jeg bygget det her lille apparat, bestående af de forhåndenværende ting på værkstedet. Vi har en motor fra en tørretumbler, en 3D-printet remskive, et remstrammerhjul fra en VW Golf og et dobbelt remhjul sat på magneten herhenne. Det inderste remhjul er fra en gammel Dynamo, og det yderste remhjul er fra en vandpumpen fra en Ferguson 35. Og så har vi herover en mekanisme, som skal vise gnistens evne til at springe i luft, hvor man selvfølgelig kan justere afstanden mellem de her pinde ved at flytte dem lidt ud og ind. Her foran, da det er jo vigtigt på en magnet, hvor hurtigt den kører mange omdrejninger, så har jeg lavet en lille aftaster her, som går over til en mikroprocessor, hvor jeg har kodet et lille program, der så regner ud, hvad omdrejningstallet er, og viser det lille display her, så vi ved, hvor hurtigt vi kører. Så nu prøver vi at sætte noget strøm til, og lige se displayet først. Og det går lige et lille halvt minut, inden den er klar. Og den kommer der. Så nu er vi egentlig klar til at starte selve tørretumbelmotoren her. Tørretumbelmotoren, den kører desværre med 3000 omdrejninger. Og det vil sige, at selvom vi gearer lidt fra det ene til det andet remhjul her, så kommer den faktisk til at køre temmelig hurtigt magneten. Og det vil vi kunne se, at omdrejningstælleren går op på ca. 1600 omdrejninger. Jeg prøver at snakke lidt højere, for det larmer lidt. Og vi starter. Så er vi oppe på de ca. 1600 omdrejninger. Og som vi kan se, så springer gnisterne faktisk lystigt herover. Og umiddelbart så ser det jo fint ud. Men jeg ved fra et tidligere forsøg, at hvis jeg gør afstanden lidt større, så kniber det altså lidt. Og jeg har det går vi lige slukker. Jeg har en Lucas-magnet, hvor jeg har prøvet det samme, og den giver altså et meget højere smæld og en meget bedre gnist. Så alt andet lige, så tror jeg nok, at magneten er ikke så kraftig, som den skal være. Men jeg bør lige have fundet ud af en eller anden måde at drossle hastigheden ned, fordi en magnet virker jo bedre, jo højere omdrejning man kommer op i. Og vi skal helst ned og prøve at køre en 300-500 omdrejninger for at se, om den kan trække gnist derned også. Så det næste forsøg er at prøve at få gearet det her ned, sådan at vi kan komme ned i en lavere hastighed. Det er ikke så nemt at styre omdrejningstal på sådan en motor her på en 220 volts motor, så jeg tror i første omgang, så gør vi det med remskiver.